og velkommen til min første YouTube-video, Tina the Penguin. Jeg er sammen med Skymax i dag. Ja. Sig hej. Hej. Vi prøver at spille et murder mystery, og jeg tror, det bliver sjovt. Jeg håber på, at jeg kan myrde Max rigtig mange gange. Ja, eller omvendt. Men det tror jeg ikke, jeg kan. Hvor mange procent chance har du? Jeg har 4-13, så slår det godt ud med en... Jeg har 14 og 6. Ja, okay, så bliver detektiv, du er morder. Ja, wow, nej, jeg er desværre uskyldig. Det er desværre også. Så bliver vi i næste runde til det. Så skal vi kæmpe mod hinanden der. Ja, lige præcis. Jeg tænker, jeg bryder mig faktisk ikke særlig meget om det her map. Fordi du hopper rundt i de der skide gange der. Ja, gangene det er det værste. Jeg tror, det er dig, der morder, Max. Nej, det er det ikke. Jeg havde stor procent chance den her gang. Det oplevede jeg også, da jeg spillede med Mila, faktisk. Faktisk pænt belastende. Ja. Men jeg havde kun 4% for morder, der er så... 3, der er dræbt, og jeg stoler faktisk på dig, for jeg render rundt her i midten. Men jeg stoler ham også der på stoler dig. jeg ikke på. Jeg tror, det er ham der. Har du kigget ud i korridorerne? Nej. Jeg er rundt og samler en masse guld. Om den grønne dinosaur, der mistænker jeg lidt. For han løber bag mig hele tiden. Lige meget hvad jeg gør. Ham der, eller hvad? Ham der løber midt nu? Nej, her ved mig. Oppe Nå. på... Jamen han er, altså... Der er blevet dræbt 3 indtil videre. Ja, hvor meget guld har du? Det kan måske jeg har kun 3. Nej. Jeg har 7. Så jeg er rimelig godt på vej. Ja. Ja. Nu har jeg 5. Okay, jeg har fundet ud af, hvem det er. Det er en, der har sådan et gråt skin. Det er en pige med sådan en gråt skin. Og det er ikke dig. Hun kommer herud for gangene. Okay, så hun går ind midt nu, og det er hende der. Ja, det er hende der, du kigger på. Ja. Jeg går min vej. Det er en god idé. Jeg er lige bag ved dig, Sky. Jamen super. Okay, hun løber efter. Jamen, hun har sværet i hånden. Hun har sværet i hånden. Hun var lige bag dig med sværet i hånden. Jamen, jeg hopper da også ned. Men hun prøver at skyde sværet afsted. Nå, det er hende der. Ja, det er hende der. Jeg løb lige unge i hende. Ej, jeg mangler kun 2 guld. Nej, jeg mangler 1 skuld. 1 skuld? 1 stykke guld. Ej. Jeg kommer for tæt på hende nu. Ej, hun er sgu da... Hun er sgu da godt at ringe til det der. Jeg kan bruge en hønne der. La. Okay, jeg er lige henne, hvor jeg får et mere bedre skud. Okay, Okay, det nåede jeg ikke. G. Wow. Jeg skød G. Super. Hun ligger lige... Wow, hvorfor ligger hun lige der? For mig? Det gør hun også for dig, eller hvad? Ja. Det er da noget nyt, er det ikke? Jo, det er sgu da med. Jeg kan vide, når man bliver dræbt, at man også gør det. Ja, det finder vi sikkert ud af i den her runde, når du lige dræber nogen. Hvad havde du så nu? Jeg har 4-12, så jeg har faktisk mistet % chance på detektiv. Jeg har 14 og 5. Ja, for helvede, mand. Jamen, jeg er innocent igen. Innocent? Jeg spiller sammen med Mila i dag, ikke også? Ja. Hey, kan man ikke tage det guld derude? Nej, det kan man ikke. Jeg spiller sammen med Mila i dag. Ja. Og hvad hedder det? Jeg hader det virkelig. Og jeg ved, hvem buepersonen er. Det er en, som der ligner han. Jeg skal ned i midten. Ja, for fanden. kan ikke forklare. Nej, det er der morderen plejer at være noget, er det ikke? Jo. Kan ikke lide ham der? Guld. Der er en, der står sådan og ser rimelig derby ud dernede. Hej, Tina. Kan ikke lide det. Detektiven er lige hoppet ned hernede. Det er ham, der er hernede. Hvorhen? Det er ham, der er der. Det er detektiv. Ham der? Mm? Rip. Hvad fanden laver munden? Jeg tror altså, det er ham der er AFK derhen. Det er det sikkert. Jeg kan ikke lide det her. Der er det ikke nemt? Okay, jeg prøver bare at skaffe en masse guld. Og så skyder jeg den person. Nej, der var noget død, så det er ikke ham, der står AFK. Tina, hvorfor er du lige pludselig blevet stille? Jeg ved det heller ikke. Jeg prøver på at gemme mig herinde. Nå. Hvad hedder det? Der ligger nogle mennesker herinde. Jeg kan ikke lide det.
Det var i hvert fald ikke det rigtige sted at gemme sig. Hvor fanden? Jeg kan ikke lide det her! Ligger der mennesker på jorden, når man bliver dræbt? Ja. Det er noget nyt, må det være. Okay, detektiven er død. What? Hvorhen? Det ved jeg ikke. Buen er samlet op. Okay, jeg har 9 stykker. Okay, jeg har fundet... Okay, jeg kan så sige så meget, at det er mega svært Det er at være Tine. morder. Ja, det var mig. Ved du hvad, der er cooldown på, når du kaster nu. Ja, det har det ikke været hele tiden, hvad det? Nej, der har jeg ikke på den måde, fordi den lader ligesom op. Du skal næsten prøve det, fordi den siger duk, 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 og så kan du kaste. Har det ikke hele tiden været det? Eller hvor Nej, meget det har det ikke. Den er kunne kaste, og så er du cooldown. Det var derfor, jeg ikke kunne finde ud af at være morder nu. Okay, så hvis man højreklikker, altså for at kaster den så, eller? Nej, den kaster nemlig ikke. Nå, så skal den... ja, Okay, det her, wow. Det har jeg med på, aldrig prøvet før. Jeg faldt så ud af mappet. Ja, okay. Hvordan fuck kan jeg gøre det allerede nu? Nå, men jeg følger da bare dig, Sky. Jeg har aldrig spillet det map før, så jeg har ingen af dem, hvor jeg rundt. Det er også rimelig nyt for mig. Der er han der Jeg er lige bag ved dig. Jeg faldt ud af mappet. Jeg troede ikke, vi var gået i gang nu, men det var vi så åbenbart. Sker der noget ved den her? Jamen, der står et eller andet med Mystery Potion. Okay, der kom morderen så. Okay, det var så ham der. Vi tager bare et... Vi tager der bare en ny? Okay. Hvad? Der er kommet nye maps. Det er da godt nok blevet lavet om. Der er kommet nye maps. Jamen, du tager bare et. Jeg tager det der, det kender jeg. Jeg ved ikke, hvilket var det. Jeg har seriøst aldrig nogensinde prøvet det her før, fordi når du kaster med pilen, ikke også? Eller med buen, så siger den duk, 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 inden den sværet, kaster. mener du? Ja, ja. Det var derfor, jeg ikke kunne finde ud af at spille, fordi den plejer jo bare at kaste. Jamen bare lidt tryk. Det var derfor, fordi den anden person render rundt, der hele tiden holdt den derinde. Ja, men det er blevet meget svært at være mødt, og jeg har allerede 3 guld. Det var måske, fordi det var lidt for OP før. Ja, men altså, alligevel jeg synes også, ikke... at buen, den skal nerfes lidt. Fordi det er jo bare, det er ligesom bare en helt normal bue, jo. Jeg synes, der skal laves et eller andet ved den. Jeg har 5 guld. Hvor mange har du? Jeg har 2. 7? 6 har jeg. What? Men jeg vil gerne sige til min seere faktisk, jeg failede fuldstændig på at være møder, men det var der også en grund til. Det er ikke det samme, som det plejer at være. Det er det altså ikke. Nej. Der er allerede en, der er død. Jeg har ikke kunne se et stykke guld. Hvor sand. Ved du, hvem der er? Nej, men jeg har fået en bu. Nå, må jeg så begynde at få noget guld, for jeg kun 2. Og dem fik jeg i starten. Der. Nej. Der. Nej, den fik jeg heller ikke. Jamen altså, jeg render jo rundt ind i midt. Det gør jeg også. Jeg kan se dig, Tina. Jeg tror, det er ham der. Ja, der er en bue. Han er bue. Der er en sten her, der sniger rundt. Wow, der er allerede en, der skrev GG. Han caller, vi vinder. Jamen, jeg er 100% overbevist om. Undskyld, Sky, hvis du ikke tror på mig, ikke også? Ja. Så prøv lige at kigge ned. Nå, ja, okay. Så hop ned, og så kig. Yes, jeg kigger. Her. Wow. Det var en pil. Ja. Jeg har ikke min bue nu. Nej, men så kom herud, der er masser. Jeg fik lige 2 stykker der. Et stykke her. Nå. Okay. Men det er faktisk mega svært at være morder. Ja, så nu det handler det jo nærmest om, bare skal gå ind og så dræbe den sådan tæt på. Jo. Ja, det tænker jeg også, at det er det, der er i det. At du ikke kan kaste sværet sådan uden at have cooldown. Jeg synes stadigvæk, det er mega svært. Ja, det er det jo. Altså, jeg fejler fuldstændig, fordi jeg vidste ikke, det var sådan nu. Men det map, det kender jeg heller ikke. Hypixel World. What? Nå, men det er da godt, vi prøver den sammen. Ja. Og så på min nye kanal her. Ja, så dem, der så med, de kan jo lige være lidt. Der er fiskestænger. Det må være midten, tænker jeg. Jeg aner ikke, hvor jeg er henne. Ej, der er heller ingen idé. Altså, er der nogle gode spots med bue?
Okay, Ikke fordi jeg er what? detektiv eller Der noget. er en, der kører det i er jeg. minecart her. Okay, du lægger, altså er det mig, der lægger. Jeg har ikke noget. Jeg... Jeg tror, det er Anders Sand, han ser rimelig skræmmende ud, han kommer efter dig. Ja, han render efter mig, fordi jeg har buen. Nå, du blev detektiv, eller hvad? Ja, prøv at se her. Kig. Det Jamen. stod møder med en anden skrift, fordi detektiv, det stod med blåt. Nå, men jamen, det har de nok fået lavet om, i stedet for at... Før der stod det med grønt, nemlig. Sky, må jeg gerne have optaget med dig, fordi du så, at det ikke var mig, der... jeg har brug for guld. Jamen, du tager bare alt det guld, du kan finde. Der er også et guld herovre. Der er et der og der. Du skal bare samles guld. Der skal bare samles. Ja, der skal bare samles. Der er også et herovre igen. Hvad sker der for det der? Altså, de her maps her, ikke også? Der er masser af guld her. En mere. Jeg har Der er snart også en en her. bog. Okay, ham Ja, der... bare du hold. Ej, ham der tror jeg ikke på. Jeg løber min vej. Guy, jeg tror, det er ham. det er det sikkert. Han løber bare sidelæns, så han ændrer Nej. ikke sin retning. Jo. Se til, hvis du finder ud af, hvem der er. Jamen, jeg siger, hvem det er, når det er. Der er ikke særlig mange tilbage, jo. Render rundt og bare samler en masse guld mere. Jeg har en bog. Ja, Jeg tror, det er ham. der er ikke guld mere hernede. Jeg har brug for flere Du shots. skal bare have så mange pile som muligt, inden vi finder ud af, hvem det er. Okay, det virker ikke som om, der er anderledes med buen. Jeg lige prøve at skyde i luften. Nej, det ligner ikke, der er anderledes. Nej, men så skal du fandme prøve at blive murder. Hey, der er en, der er død hernede i hvert fald. Ej, det er sjovt, at man kan se det også, faktisk. Ja. Lol, det er et sjovt sted, det der. Jamen, prøv at se hernede. Ja. Hvad med dig? Hey, kan du ligger fortælle du os, godt hvad det er? du må gerne fortælle Der er os, en- hvem de er. Der er en guld der, hvis... Jeg er på vej. Det er sådan blevet meget anderledes. Mm. Jamen, jeg miler Okay, der er en der. Og jeg tager det ham... Nej. Altså, jeg kan godt forestille mig ham. Nej, fordi han render rundt med en fil. Ja, så er det ikke ham. Ej, det var guld. Okay, Morlund, han er virkelig dårlig. Det er det ham? Nej, han render rundt med. Nej, det var ham, der rendte rundt med en bue før. Hvem er ham? Okay, der løber 2 her lige ved siden af os. Hvorhen? Der er en lige herinde. Jeg tror, det er ham. Nej, jeg skyder ham. Jeg skal ikke. Nej, det gør ikke skyde ham, ikke skyde ham af bue. Nå, det har de alle sammen. Okay, det har vi alle sammen. Okay, så er det ikke os. Okay, det er ikke os. Jeg tror, det er ham, der er krav, og det er ham, der gik sidelæns og baglæns og... Ja, ved du hvad, jeg går efter ham. Jamen, han har jo ingen chance. Okay, ham her, han har også bue. Det er ham her. Ja, sådan. Wow! Sådan. Sådan, vi vandt det. Ja! På et nyt map på Det det var hele. ham der rendte så Ja. meget sidelæns. Det var ham, der gik rundt sådan her. Det var også ham, jeg ikke stole på til at starte med. Jeg stoler heller ikke med ham. Okay, så hvilket map ryger vi så til? Det kan, det her, og det var den kender det vi. Okay, det var det her, som du døde i, hvor du faldt ud over. Nej, det kender jeg så ikke. Var det ikke Jo. det, du faldt ud over i? Og jeg blev Jo. dræbt. Nå, Det der. by the way, jeg havde 2 og 4 eller sådan noget. Jeg havde 5 og 2. Jamen, jeg aner ikke, hvordan jeg faldt ud over. Jeg ved ikke, hvor det var henne. Okay, jeg kan virkelig ikke det med, jeg forstår det ikke helt. Nå, det er hernede, det er hernede. Nå, jeg er lige mellem bogreolerne, ja. Ja, jeg tænkte bare... Ja. Okay, der bliver flækket nogle mennesker her. Ja. Jeg tror, det er dig. Ja, dumt. Der render en rundt med en bue. Okay, det er ikke dem herude. Hvorfor skriver han mit navn i chatten? Wow, Sky, det er dig, der er morderen. Ej, Tina, kig op og tag bagud. Nej, jeg vil ikke. Jamen, Jeg jeg- skal over det i nærheden af dig. Nå. Det synes jeg var lidt hårdt sagt. Nå, okay, jeg er død. Det er en, der har en hvid trøje, og sådan en grønt hoved og grønne bukser. Et Turtle Place 100... Nej, hvad? Turtle Place 12 i tab. Det er ham. Turtle Place. Han er sådan en grøn Han er hoved. grøn hoved. Ja, det er grønt hoved og Du grønne ser bukser. hvidt hoved. Nej, det er en hvid trøje, han har.
Helt vildt, tror jeg. Jeg skal... Ham der, Ah! du så ham. Ja. Bare lige have en bog. Der er masser af guld herude. Jamen, du skal lige finde ham igen, jo. Jeg kan lige prøve at hen til ham og se, hvor han er. Han er uden for et sted ved noget sne. Og nu løber han ind igen. Han er der. Nej. Han er over bag dig. Ej, kom igen. pis! Jeg nåede lige at skyde. Så ligger der lige en Tina her. Nå, skal vi tage den sidste omgang, eller hvad? Ja. Jeg skulle have et thumbnail af Tina, der var død. Ja, Tina, der er jo død. Wow. Ja. Okay, det er det samme map igen? Ja, det er det. Det er map, jeg ikke helt forstår, men... Ja, men det gør jeg heller ikke nu. Men jeg synes også, det er meget sjovt at prøve noget nyt, jo. Ja, det Nå, synes men jeg. jeg er Innocent. sjov nok innocent. Så er vi 2. Eller er vi? Det er da en voldsom parkour, den her indtaget. Op på tagene? Nej, nede der under. Hvad hedder det? Dernede, hvor jeg var... Sky. Ja. Og det var... Sky, hvad laver du? Jeg håber på tage. Eller hvad det er, bogreoler. Hej Tina, jeg er over dig. Heroppe. Ja. Tina, her. Jeg er her, prøv at se. Jeg hopper rundt her. Se, der var en der døde, det var ikke mig. Ja, nej. Men mindre han døde forlem. Nå, okay, jeg skal nok lade være. Hey. Hvad? Nå, man kan tage mystery potions. Hvordan gør man det? Jamen, så skal du bare have guld her. Hvad får jeg? Jeg får... Okay, skal vi prøve at drikke den? Er jeg usynlig? Nej. Nå. Skal jeg prøve at drikke den, Tina? Ja. Okay, jeg har fået 10 sekunders brightness. Sejr. Det er da meget sjovt. Eller jeg skal bruge alle mine guld på det der. Ja, det kommer til fremover. Jeg skal lige ned og have en guld mere. Eller en potte mere. Okay, det her... Det ligner at jeg får svaghed af, eller sådan noget. Hvad bliver det? Invisibility. Jamen, det var I også 10 den, sekunder. jeg fik. I 10 sekunder? Ja. Jamen, Jeg det tror var kun også det er jeg for fik. møderne, eller sådan noget. Sky, hvor er du hen? Jeg er udenfor. Og nu er jeg over en eller anden bygning, faktisk. Okay, den står oven i 3-4 personer. Der var en person, der stod oven i 4 personer, og bare stod med de der potions, og bare stod der er en, der skyder efter mig med en bue. Lol, hvad er det for et sted? Fuck! Jeg har buen. Jeg har bare brug for at vide, hvad morderen er. Jamen, jeg har manglet 2 stykker guld, og så har jeg også en. Det ville jeg faktisk have haft, hvis jeg ikke havde brugt mine ting på potions. Altså, vi er kun... Tina. Vi er kun 3 tilbage. Altså, jeg tror, jeg har en mistanke, men jeg siger ikke noget, for jeg tror ikke, det er ham. Men han er der. Han er lige der. Jeg tror, det er ham. Det var ikke ham. Rip. Så ligger jeg fint lige der. Ja, Det kan du også lige tage et screenshot af. ja. Okay, der kommer en person. Han er der. Ja, jeg tror også om det. Ja, han har svær hånd, Jamen, jeg kunne mig ham tilbage. Nej! Ja! Nej! Okay. Snakkes ved, gutter og gutinder. Ja. Det var fedt at spille med, faktisk. Ja, husk at smide like. Ja, smid et like til både mig og Sky. Ja, der er link til Tina i hvert fald. Og der bliver link til Sky Max også. Yes. Det kommer sikkert også på skærmen op her nu. Så Ja, ses. det gør det sikkert. Hej hej.